damals? Na, wo wollen wir haben? Jo, die gar nicht viel. Jo, Lena, lieber. Na, gut. Hallo, Jens. Das Radio noch seltsam. Ja. Yeah. Der fällt snart nogle sager ned fra himlen. Hvad er det for nogle sager? Det er nogle sager, som tyskerne helst ikke skulle få fingre i. Jeg tænkte, om de måske kunne ligge her hos jer på dag. Jeg har masser af plads. Det er bare lige indtil de skal videre. Hvad siger du til det, Jens? Jo. Man bliver nok ikke ligefrem populær, hvis de opdager det. Det kan jeg ikke forestille mig. Hold da kæft. Vi skal ikke finde den sidste container. Satan. Der er slet ikke nogen, der har set, hvor den landede hen. Nej, vi holdt øje med ham jo. Det røde glas, det går i stykker! Find noget vand, og læg han over! Har du din kniv på dig? Ja, hvorfor? Kom med. Okay, Andreas, for fanden! Er I klar? Vi er klar! Forbrydere er det. Skal de måske bare på feriekoloni? Nej da, nej. Nej, der er jeg sgu enig med vores statsminister. Ja, nu tjener du jo også godt på alt det korn, du sælger i tysk. Det kan du sagtens sige, Andreas. Fordi du har en kund, der sælger din bror. Ja, han har der familie her. Tyskeren, det er redeligt. Har du tænkt dig at sigte mig for det her, hva'? Der er ikke nogen, der sigter dig for noget som helst. Du kan kraftedeme tro, jeg sigter dig. Jeg sigter dig for hele lortet. Jamen, så skal jeg have min advokat lige nu. Hey, er der kører mig hjem efter min advokat har fået mig ud, hva'? Helvede, kom! Helvede! Hvad så, har du fået sovet? Mm. Det var ikke det samme cateringfirma. Det var samme navn, samme lokaler, men ny ejer, ny ansat. Det var sgu underligt at gå fra Carina og drengene af til morgen. Jeg tror, vi har fat i en hejse sejr til morter her. Og med den løn, du tjener, så har du vel ikke noget at bekymre dig om? Nej. Så planen det er for eksempel, at I starter med at lægge rør her fra Arne Jacobsen-stolen op over BO-fjernsynet gennem gyngestolen, for så at ende op i røven på Le Corbusier-sofaen. Er folk glade, når de har fået lagt rør ind? Synes de, du er god til dit arbejde? Synes de, det er dejligt at sidde foran fjerneren med et varme rør op i røven? Eller du isolerer måske røret først? Ved du hvad? Jeg tror ikke, vi skal bekymre os. Og skarp nok. Og bare lige mig, der blæser ned. Det er pissedygtigt. Du skal bare holde sin nakken ind imellem. Jeg har selvfølgelig ikke din ekspertise, din erfaring og ro. Det er det, hvor jeg har kombineret jer. Så du kan holde skruen i vandet for hende. Men har du ikke noget, du skal? Du lover mig, at du ikke bryder sammen med det. Det den gør, det er, at den finder tre sættemaster. Så triangulerer den opkaldet. Så kan Trine holde kørende i 45 sekunder. Og det er blevet testet? Ja. Det er en beta-version. Så er en slæblide derinde. Gjorde den der til grin? Hvad ved du? Lad mig gå derind først. Hold nu op, lige. Luk røven! Lad mig prøve én ting først. Jeg vil se alt, hvad hun har lavet, okay? Afsted!